at se. Hvem er det der? Det ved jeg. Prøv lige at se ham. Fucking fuck, man. God bil! Knæk. Det blev 10 sukker, ikke? Ja. Kom væk, kædedyr. Så der. Fuck med det. Det lyder hyggeligt. Ja. Ej, men det kan være en joke. Jamen, Ja, det lyder faktisk okay. Rimelig. alle andre er også hjemme. Nej. Det kan være, han bare. Wow. Det er roligt. Han joker altså nok bare. Ja, okay. Det er ret nok. Hallo? Det er ikke sjovt. Bare kom fra. Okay, hvad gør vi? Fuck, jeg ved ikke, hvad fuck gør vi? Ringer vi til nogen? Nej, ikke sikkert. Okay, jeg kan sige det, hvad?